Så er den uploadet til deployment serveren, Windows Server 2008. Og så er vi klar til at skal se om det hele det virker. Så lad os prøve at starte en klient op uden noget operativsystem, så vi kan boote op. Så prøver vi at boote. Upti. Windows Boot Manager. Du kan se, den kommer fra server IP 172 16 10 17. Det er serveren. Vi lige sætte op. Kan du huske, vi kaldte dem Windows 7 x86 New, Microsoft Windows Server x64 New. Jeg skrev New foran, bare for at lige lave et eksempel på, at vi havde ændret det. Og hvis vi nu havde kun haft en x86 processor, så vi ikke kunne køre 64-bit, så vil vi slet ikke se den her, der hedder 64. Vi ville kun kunne få lov til at se 32-bit udgaverne. Men nu har vi en 64-bit computer, så nu prøver vi. Lykken. Men, som det ses her nu, når jeg trykker OK nu, eller Enter, så kører den videre. Så kommer der et problem længere hen, når den skal loade ind. Så får jeg en fejl. Og det er fordi, at jeg skal huske at åbne op for firewallen. Og det gør jeg sådan her. Går herop. Windows Firewall. Ind i serveren. For ellers så kommer jeg ikke ret langt. Properties. Private. Profile. Den sætter jeg bare til off. Så er jeg sikker på, at den ikke kommer og generer mig. Så skulle jeg gerne kunne få lov til at komme igennem. Lad os fortsætte, hvor vi slap. Så booter den. Så kan vi se, at den begynder med at hente fra IP 172 16 10 17. Vi springer lige. Og så er vi klar igen. Så har vi fået bootet op ind til deployment serveren. Og nu skal vi så vælge sprog. Tager vi dansk. Fordi ja, det er jo dansk det hele hos os. Så skal vi ind til domænet. Og hvis man skulle have glemt det, så kan man også se det efter punktum deroppe. Så bliver vi enige om, at vi lavede DIGITAL, og så Z, backslash. Så skal du skrive brugernavnet her. Nu har jeg ikke andre brugernavn på netværket end selve administratorkontoen på min server. Hvis jeg nu havde en klientbruger eller et eller andet, som jeg havde tilføjet, så kunne jeg benytte den. Da jeg ikke har andre end administratorbruger, så bruger jeg den i det tilfælde. Det skal så understreges, at kodeordene det er den samme, som du logger ind med. Og så okay. Og så kommer jeg ind. Nu har jeg valgt 64 bit. Og det var serverudgaven, jeg valgte. Men så er den så smart, så den også lige tager de her Windows 7 udgaver for Windows 7 image-filen med. Der er 64. Så vi kan vælge 64. Og vi server hernede, alle versioner og sådan noget. Vi installerer lige her Windows 7 Ultimate. Lad os bare komme i gang. Vi laver drev. Det er jo ligesom vi kender det, når vi sidder og prøver en Windows CD og går i gang. Så der er ikke meget at raffle om her. Ikke for mig i hvert fald. Næste. Og så går den ellers i gang. Og så skal du nok ikke lige lukke serveren ned eller et eller andet. For nu skal du huske, at den henter fra serveren og installerer via serveren. Deployment serveren. Så det. Jeg håber du får glæde af det. God fornøjelse, og tak fordi du så med. Hej.